What up boys, velkommen tilbage til endnu en omgang kongerne af Premier League. Og ja tak, der er sgu ikke gået 2 uger, før jeg uploadede en ny episode den her gang. Ja, der skulle kun gå 4 dage, så vi tager som et dub, let's go. Anyway, som I kan se på skærmen her, vi skal sådan set bare videre. Vi har vores første kamp for dagen. Den hedder altså, der står altså på Carabao Cup'en mod Derby. Og det skal jo siges, først og fremmest, I er nogle kæmpe chefer derude, fordi, som I jo ved, jeg købte Marcus Llorente sidste episode, som jo egentlig godt kan spille CM. Det står der jo inde på hans, på hans spillerprofil, men alligevel er der udopstegn ved hans position. Så jeg spurgte, hvordan kan man ændre det? Well, der var rigtig mange af jer, der har hjælp, og tusind tak til alle jer for det. Det viser, at jeg skal simpelthen bare gå her ind, lige finde ham ind under trup. Han er lige her, skulle han gerne være. Yes, sir. Udviklingsplan. Og så kan vi altså vælge ham som CM her. Vi kan se, der står forventet sluttidspunkt om 5 uger, står op i toppen i midten der. Så det gør vi, og så burde der derefter ikke være noget problem. Så igen, tusind tak til jer. Det er I er nogle kæmpe chefer. Jeg vil gerne gøre det samme med Nkunku, for han er jo tænkt sig CF og spiller også angriber. Problemet er bare, som I kan se her, forventet sluttidspunkt 92 uger. Jeg ved ikke, om der er noget, man kan gøre for at gøre det hurtigere. Jeg synes, det er vildt at score 92 uger, bare fordi man skifter fra center forward til angriber. Det er jo ikke et langt skifte. Specielt som sangen, at der også står her under, der står under hans navn, der Christoffer Nkunku, der står CF, der står COM, og der står angriber. Så han burde jo også bare kunne spille angriber naturligt. Jeg synes, det er lidt åndssagt, at det skal være et problem, men sådan er det. Anyways, nu er der i hvert fald styr på det med Llorente. Så langt, så godt. Skal vi ikke bare få spillet den her kamp også? Og holdopstillingen, mine damer og herrer, den kan I se her. Vi starter så ud med Petrovic på kassen, så kan vi i forsvaret Gusto, De Sassi, Thiago Silva og Ben Chilwell. Midtbanen består af Lavia, Enzo Fernandes, Conor Gallagher, og vores frontrio er altså Modric, Nicholas Jackson og Madueke. Og som I kan se, det er meget reservespækket, simpelthen fordi det er selvfølgelig cupkampen, så det giver mening. Og egentlig bare give lidt spilletid til nogle af dem, der måske ikke vil se så meget spilletid normalt i ligaen. Så jeg håber stadigvæk, at det er godt nok til at få Sanders igennem. Ja, det er godt spillet. Må du ikke. Han er sendt et sted i dybden her. Hvem finder vi på midten? Vi finder Romeo Lavia, og der skal være mål, og det skulle der også have været i anden omgang der. Ja, det er meget fint. Det her, det er bare søndag. Det er Silva, de så siger, der får den. Vi har den dog endnu. Godt spillet den her gang. Nicholas Jackson, og igen skal der simpelthen bare være mål. Godt spillet, Modric. Den her gang afslutningen udefra. Oh my god, vi bliver ved med at presse på, men vi kan bare ikke få sendt den i gassen. Det er godt spillet, det her. Hvem har vi med? Vi har da Jackson, som finder Madueke, som det var overhovedet ikke meningen. Men endelig, langt om længe, mine damer og herrer, så var den der sku. Og det er så fortjent som noget overhovedet kan være nærmest, og vi får den der lige igen i langsomt gang, så skal vi ikke det. Rigtig, rigtig fin løb med Modric. Når lige præcis at få den sendt ind til Jackson, første gang lægger den vej til Madueke med det kolde højre ben, knalder den vej ind. Godt spil igen, Nicholas Jackson med det assist. Skal han have et mål også? Det skulle han i hvert fald have haft. Han skulle faktisk have haft et par stykker. Han skulle virkelig have haft et par stykker, Nicholas Jackson. Det var en forfærdelig afslutning. Overfight. Come on, Chilwell. Finder Nicholas Jackson. Skal den være der? Tredje gang eller lykkens gang, eller femte gang, eller hvad end vi er. Endelig var den der. 2-0 til os. Jamen, det kører jo. Det kører jo fuldstændig lækkert, det her. Oh my god, Jackson. Come on. Nicholas Jackson. Ja, tak. Igen var den der. Han har on fire i dag. Vi gør det til 3-0 her. Og så bliver det nok Friday til halvleg her. Det gør der. 3-0 står den. Og jeg tænker, at der er en meget klar plan her. Det var ikke noget problem overhovedet for os at overkomme Derby tydeligvis. Så det jeg egentlig bare lige gør, det er, jeg laver lige nogle klassiske udskiftninger hurtigt. Vi får nok smidt en Madsen ind her. Jeg tænker, vi også lige fyrer en Cowell ind. Så jeg kunne sige, at det egentlig bare for at give... Lige i spilletid til de sidste, også som jeg havde taget med på bænken her, som igen også er lidt reservespillere. Lige for sat dem ind først og fremmest i hvert fald. Og det er altså, så kan vi egentlig bare pause kampen, og egentlig bare få,
få simuleret resten af kampen. Og vi kan se, det ender således 3-1. De får simpelthen reduceret. Okay, fedt. Vi havde så 16 skud og 10 chancer. De havde 2 skud og 1 chance, og de scorede på den ene af dem. Men sådan er det. Jeg kan se automatisk udskiftninger komme. En Kunku også lige i stedet for Nicolas Jackson. Det er fair nok, men vi vinder 3-1 her. Stensikker sejr. Og altså, jeg havde så meget kontrol over kampen, at jeg følte ikke, at jeg ville få noget ud af at sidde og spille en hel halvleg mere. Så vi skal bare simulere resten og så komme videre. Bro, I can't believe it. I can't believe it. Igen. Er forhandlingerne mellem Dylan Williams og whatever klub, vi prøver at lege ham ud til. For der er forhandlinger simpelthen brudt sammen igen. Det er seriøst været tredje eller fjerde gang, det er sket nu. Hold kæft, hvor det svært for ham. Vi havde videre lige opdaget i sidste episode, at de har sagt ja tak til det. Og nu er forhandlingerne brudt sammen. Altså hvad? Jeg tror ikke helt, jeg ved, hvordan det kan være, at han kan blive ved med at blive, altså at forhandlingerne kan blive ved med at bryde sammen, men sådan er det. Vi kan til gengæld se, at vi har modtaget 2 bud på 2 forspillere. 40 mil for Ben Chilwell og 38 mil for Fornar, men jeg er absolut ikke interesseret i at sælge nogen af dem, så det bliver et pænt nej tak herfra. Men vi hopper videre. Vi har altså den næste kamp her mod Luton Town. Bag 2 på ligger på 6 point efter 2 første kampe. What the? Luton har vundet deres 2 første kampe. Sygt nok, de har allerede flere point, end de har i virkeligheden. Nice. Jamen, det bliver spændende. Lad os da prøve at vinde til kampen. Vi vender den her gang tilbage i fuld styrke startopstilling. Vi kører med Robert Sanchez på kassen. Og tilbage i forsvaret er altså Reece James, Fofana, Thiago Silva, Ben Chilwell, midtbanen, Caicedo, Enzo Fernandes og Marcos Llorente selvfølgelig er tilbage igen. Og så har vi altså vores fronttræve, som er Vinicius Jr., Christopher Nkunku og Raheem Sterling. Og læg mærke til, at jeg også har forsøgt at sætte den op på legendarisk. Jeg forventer det værste, men lad os da prøve det. Og der er en god mulighed her. Vinicius Junior, han får vendt med bolden. Det er så vigtigt. Kommer igennem med lidt pres og smækker den ind. Og hvor er det så vigtigt, det der. Der bliver presset godt på bagfra. Og jeg var lige bange for, at han ikke kunne nå at snige sig igennem. Heldigvis så kan han. Også fordi banen, vi spiller på. Prøv lige mærke til det. Den er sjaskvåd, bro. Hver gang man tager og trækker bolden, bolden kan ikke trille. Bolden kan legit ikke trille på græsset. Også hvis man laver bare en simpel 5 meters holdvæng. Den stopper bare. Med det hele. Det er meget, meget svært vilkår at spille med, men heldigvis for os kommer vi på 1-0. Og det er smukt. Come on. Bolden når lige præcis over til Vinicius. Helt bag os kommer der en der. Det er Raheem Sterling, tror jeg det var. Og det er en god mulighed der, men det er eddermame også en god redning af Tim Krul. Så er der sikkert en mulighed i den anden ende her. Kan vi få afværet den? Første omgang ligner det godt, vi kan. Kommer alt for nemt igennem der. Alt for nemt, de kommer igennem der. Oh my god. En kæmpe mulighed. Kæmpe mulighed igen. Kunne vi lige nå en sidste mulighed? End der bliver fløjt til halvleg måske. Hvem har vi på midten der? Ja, vi havde nogle gode muligheder, men det var sådan en fuldstændig elendig aflevering af en Kunku. Men fint nok. 1-0 ved halvleg her. Og ja, de har haft nogle gode chancer, Luton. Og det er svært. Altså, det er så irriterende, at forskellen fra verdensklasse alene, der skal være så stor, føler jeg i hvert fald, den er. Men ja, det er ikke noget nyt, desværre. Men vi må bare prøve at se, om vi kan holde på den her føring hele vejen hjem. God mulighed, det her. En Kunku. Og der er helt fri bag os der. Det er han, der Vinicius Junior. Come on! Reddet på stregen. Are you kidding me? Vi har det nu. Okay, en Kunku. Afslutning den her gang. Oh my... Days, man. Nå, men lad os da lige prøve at se, om vi skulle lave nogle udskiftninger. Måske. Hvad kunne man gøre? Kunne man smække... Well, to be fair. Jeg sidder og laver udskiftninger, men min bænk er virkelig lort. Min bænk er så lort i forhold til startfænding. Det er faktisk helt vildt. Hold da kæft, man. Måske vi bare skulle lade være. Stirling med hjørnsparket. Der finder Reece James, som står meget, meget fri, og så er den der til 2-0. Let's go. My man. Lækker basse. Assist af Raheem Sterling. Mål af Reece James. Og så kan vi lave udskiftning. Nu stoler jeg på. Nu har vi føring. Det er fint. Det er mere det der med, jeg har ikke så meget at skyde med for bænken, hvis jeg rent faktisk skal forsøge at udbygge en føring, eller du ved, lave comeback eller sådan noget. Men nu skal vi bare køre en føring, ved du. Det kan vi godt. Lad os få smidt en Gustorien. Badiashilen. Og vi smider en Conor Gallagher ind. Sådan der. Det er faktisk en god mulighed. En Kunku, han er helt fri derop. Han skal da bare løbe på den. Her skal han da. Ind til højre skøjten. Kommer vi der. God redning af Tim Krul igen.
okay, Giles tager bare lige hele turen der. Det edder med et godt indlæg. No chance, de skulle. No fucking way, de skulle der, bro. Okay, altså først og fremmest, det er sygt nok glad, Giles. Sygt nok glad, Giles. Det er vanvittigt løb, han tager ud på kanten. Men den må aldrig nogensinde give mål, den der. Indlægget ligger lidt midt i det hele, eller undskyld, hans tæmling gør, at vi ikke får den på den takning, Thiago Silva. Det er jo bare til at lukke op og skide i, altså. Ej, det er så vigtigt. Det er så godt spillet, det her. Marcos Llorente finder lige en Caicedo på midten der, og gør det da til 3-1. Hvor er det fortjent? Det er så fortjent. De har ikke haft en skid af, at Luton scorer på et eller andet klamt mål. Og så går Caicedo ud og jubler foran Luton-fansene. Hold kæft, den chef. Det er så alfa, som noget kan være, det der. Skal lige have en sidste mulighed med her? Ja, fair nok. Det får de så, Luton. Det er lidt irriterende, for jeg kan ikke rigtig se... Jeg kunne ikke rigtig se sådan minuttallet, der det var forsvundet. Så jeg troede sådan, jeg tænkte, okay, ham bliver fløjet af any minute. Så jeg skubber så bare lidt frem med hele mit hold. De får så lidt mål. Oh well, det er sådan set fuldstændig irrelevant for kampens betydning. Det havde de selvfølgelig aldrig fået, hvis jeg rent faktisk kunne se klokken, og bare hvis jeg lige skulle holde ud lidt endnu. Så er det, vi vinder her 3-1. Jeg tæller det som en 3-1 sejr, fordi det sidste mål burde egentlig ikke have talt. Sådan er det. Vi får en lækker sejr her mod Luton. Og vigtigt, vi får vundet på legendarisk, selvom jeg må sige, det er eddermame også svært at spille på. Og således med det med her, så har vi altså transfer deadline dag her. Og ja, der er ikke så meget at gøre, komme efter. Hvis vi får et eller andet vildt bud, så kan det være, at vi prøver at lave en forhandling og måske se, om vi kunne sælge ham for at få en anden spiller ind. Men ultimativt har jeg ikke noget stort behov for ligesom at få flere spillere ind faktisk. Og det er lidt irriterende, fordi det jeg godt kan lide ved kongerne Premier League her, det er det der med, at jeg plejer jo normalt at starte det, altså bare sige, okay, vi laver en total overhaul af truppen, vi går ud og henter en masse forskellige fede spillere osv. Men vi har overtaget dem lidt, fordi vi, altså, i virkeligheden har vi jo basically også bare hentet sådan 40 spillere ind i løbet af det seneste år. Så jeg kan ikke bare gå ind her i kongerne Premier League i karrieremoden og sige, okay, hvis sælger alle de spillere, vi lige har købt, så vi kan købe nye. Det giver ikke rigtig nogen mening. Det er det, der er lidt frustrerende. Normalt så plejer jeg altid bare at kunne sælge alle de spillere, der har været der i flere år i forvejen. Så sådan er det. Vi kan ikke rigtig gøre så meget ved det. Det er derfor, at der ikke har været de store transfers, det her vindue her. Selvom jeg normalt plejer at gå sygt meget op i det. Men vi har trods alt hentet to spillere. En midtbanespiller i Marcos Llorente, og så har vi altså hentet Vinicius Junior, som jeg er meget, meget, meget tilfreds med. Og vi kan også bare se, timerne tæller sådan set bare ned, og der kommer ikke rigtig nogen bud. Hvilket er lidt overraskende. Et eller andet sted, altså vi har fået så mange bud i løbet af hele transfervinduet, og så kommer deadline dag. Der er ikke nogen desperate klubber, der lige i sidste øjeblik skal ud og have fat i nogle spillere. Eller hvad? Okay. Oh my god. Så, okay, for some reason, så var der faktisk mange... Jeg kan godt lide, at der ikke kommer nogen sådan besked fra mig ved højre hjørne om, at jeg har fået... Altså normalt så plejer du at stå op i indbakken, hvis du har fået bud. Der står ingenting. Så jeg tænker, jeg går lige hurtigt ind og kigger for at være sikker. Så har jeg bare modtaget sådan 40 forskellige ting. Hvad, altså... What the... Okay, det er jo bare pissefrustrerende. Jeg tænkte også, det kunne nærmest ikke passe. Okay, men hvad har vi så at gøre med her? Vi har... Arsenal har budt 67 mil på Reece James. Monaco har budt 10 mil på Cowell. Madsen har Fiorentina budt på. Og ja, vi kan jo så se, klubberne har allerede trukket deres transfertilbud tilbage. Obviously, fordi I ikke har lyst til at give mig besked om, at jeg får nogen bud. Så skal vi lige se, er alle bud legit bare blevet trukket tilbage igen? Er alle bud legit bare blevet trukket tilbage? Vi har... Kogels bud blev trukket tilbage, James bud blev trukket tilbage, Martins bud, Lavias bud. Hvem havde bedre bud på Lavia? Det havde West Ham. De havde, okay, de ville lege ham simpelthen. Og så var der så et bud på Williams. Oh my god, I'm so sorry. I'm so sorry, Williams. Så er der bare kommet endnu et bud på ham, og jeg har bare ikke kunne se det. Han har haft så mange muligheder for at skifte væk der transfer nu, og han ender bare med at blive i klubben. Hvor er det synd for ham et eller andet sted. Ja, prøv at se, det er dejligt, det er ikke noget, jeg kan gøre her, men sygt nok alligevel, bro. Reece James. 66,8 mil til Arsenal. Jeg gad godt se, at vi kunne have prøvet for ham. Jeg kunne aldrig drømme om at sælge ham, men bro, vi kunne have prøvet at få sådan 100 mil for ham, bare for at se, om de ville gå med til det. Det kunne eddermame have været sjovt. Men oh well, sådan er det. Ingen salary change den her omgang her, men det kunne have været sjovt at se, hvor langt vi kunne have presset Arsenal. Vi går ind i transfervinduet sidste time her, og lad os se, om der kommer noget. Ja, I'm sorry, det er jo så fucking sikkert, men man forventer ikke andet af EA, man forventer ikke andet af en dårlig mechanics, altså legit modtaget sådan to bud i den sidste time, og jeg skal selv gå ind og kigge, i stedet for at de bare viser det, goddammit, sådan er det. Vi har modtaget to bud, først for Spurs interesseret i at købe Cowell, Monaco interesseret i at, wow, give os
Yusuf Fofana plus 8,7 mil for så at få Wesley Fofana. Så lige sådan en Fofana transferbytte der. Det kunne se sjovt ud, men nej, vi siger pænt nej tak til begge tilbud, kan jeg afsløre med det samme. Og således er transfervinduet altså også slut, mine damer og herrer. Så ja, that's it. Det bliver truppen, vi går ind med til resten af sæsonen. Well, der kan jo selvfølgelig ske noget i januar, men stadigvæk. Jeg er godt tilfreds, det må jeg indrømme. Det eneste, der irriterer mig, det er det der med, vores bænk er ret dårlig. Der er ikke særlig meget at skyde med, men forhåbentlig kan vi finde ud af det. Men med dem her, vi tager den tredje og sidste kamp i den her episode her. Vi kommer tre kampe i episode, som I ved, og det er altså mod Nottingham Forest, som har fået 7 point efter de første tre kampe. Så også nok, både Luton og Forest har bare fået to virkelig gode start på sæsonen. Og det er ikke lige det, man forventer, men sådan er det. Jeg tror faktisk, at holdopstillingen kommer vi til bare at køre sådan her, ja, som vi altid har gjort. Vores næste holdopstilling muligt, det er Robert Sanchez på kassen, Reece James på Fofana, Thiago Silva, Chilwell i forsvaret, Enzo Fernandez, Caicedo og Marcus Llorente på midtbanen. Og selvfølgelig den klassiske fronttrio, det er Vinicius Junior, Christopher Nkunku og Raheem Sterling. Vi prøver at køre den deres igen. Lad os se, hvor det bærer hen. Well, det ender med at være en kæmpe chance til Forest få minutter inden allerede. Okay, jeg skal lige tage mig sammen lidt her en gang. Oh my god, Sanchez, det er gode redninger, Jeg skal lige stramme op. Godt spillet det her. Over til højre skår i den tæt på. Har den endnu her, Vinicius Junior. Oh, come on, man. Det er fint det her. Oh, der er god mulighed her. Enzo Fernandez. Hvis du bare kan få sendt afslutningen afsted, min ven. Der er en kæmpe mulighed, det der. Men der bliver stadig forfløjtet af. Og der har legit bare ikke været nogen chancer overhovedet. Forrest startede godt ud med lige at få et par chancer, men så strammede jeg derefter op, og så har der virkelig ikke været noget siden. Vi kan ikke rigtig komme til nogle afslutninger. Den skal vi have, den der. Come on. Er der mulighed her for den? Kontra. Vinicius Junior er i løbet. Kan han komme ind til afslutningen her? Det kan han da! Det bliver, der bliver hurtigt lukket ned for ham. Det er godt forsvaret, Forrest. Vi har den måske endnu her. Enzo Fernandez finder en Nkunku. Afslutning der! God afslutning, men igen en fin redning. Godt spil det her. Nkunku. Lad os prøve den udefra. Ved du hvad? Det går fucking ind! Oh my days, Nkunku! Golasso! What a goal! Jeg tænker, vi prøver bare, vi prøver at skulle lykken med den her afslutning her. Han har ikke engang finesse-shot i PlayStar Plus. Kan jeg vide, om han bare har den som almindelig PlayStar, fordi det vil jeg forklare en del. Jeg tænker, vi prøver den sgu alligevel. Nøj en basse. Dyrk det lige. Okay, den sad faktisk overhovedet ikke så godt, som jeg troede. Jeg troede faktisk, den sad top-bins. Han sad meget lige på. Keeperen kunne bare ikke nå den. Well, vi tager det alligevel. Det er godt sparket ind. 1-0 til os, og lad os da lige få lavet nogle udskiftninger med det samme. Vi skifter en Jackson ind, og vi prøver at fyre en... Hvis vi nu lige fyrer en Mudrik igen her, og så i stedet for... Ej, ved du, vi gør det i stedet for... vi gør det sådan her. Mudrik, venstre kant, Vinicius Junior. Lad os prøve at se, hvad han kan trylle med op på højre kanten. Det er en god mulighed. Okay, må du gerne have holdt næste gang den der, Sanchez, men fint nok. Og det er faktisk rigtig godt spillet, det der. Det er okay, det er vanvittigt godt spillet. Huha, de lægger pres på lige her til sidst, Forrest, men vi holder den der for nu. Et minut lagt til, vi skal bare køre klokken ned. Mudrik her, Enzo Fernandez. Ja, det er fint, det der. Mudrik finder Nicolas Jackson. Ved du hvad? Lad os da prøve den. Over til højreskøjten. Ved du hvad? Det er fint. Vi har den endnu. En passe. Jackson igen. Ja. Vi tager det. Der spillede kun 5 minutter over siden. Jeg aner ikke, hvorfor dommeren ikke var fløjtet kampen af. Men vi tager det der. En mulighed for at score til sidst. Men, mine damer og herrer, den slutter altså. Ja, hvad ender den med? 1-0 hedder det selvfølgelig til os. Og jeg blev... Det blev lidt shaky. Det blev lidt shaky til sidst. De havde altså nogle muligheder, Forrest, og kunne sagtens have scoret med lidt mere held, men vi holder den altså til nullet her på et klassemål af en Nkunku. Er altså det, der afgør kampen. Lad os lige få den igen. Lad os lige få den igen her. Hvem er det? Det er Vinicius Junior, der egentlig bare lægger den ind til ham.
løber lidt rundt om sig selv, og så prøver vi den altså bare, og den sidder der bare. Det skal vi lige huske på. Han kan sgu godt de der opsvinger der i en konkurs, og det kan vi skal udnytte dem en lille smule mere. Vi kan lige tage en god nyhed her. Vi har fået en besked fra assistenttræneren, der fortæller os, at de er meget tilfredse med, hvordan Marcus Llorente han udvikler sig. Vi tror, han er ved at være klar til at skifte plads, og bliver afprøvet som midtbanespiller, som jeg har diskuteret. Okay. Hans tekniske og fitnessmæssige profil er blevet forbedret så meget, at han nu kan bruges som midtbanespiller, selvom det ikke er hans foretrukne position. Vi bruger ham naturligvis på pladsen til træning og i kamp, hvis det er en løsning, som han er interesseret i. Så det vil altså sige, at skal jeg gå ind og gøre noget her, eller kan jeg bare... Jeg kan bare bruge ham. Han er CM nu. Der er 2 uger tilbage, til han sådan er fuldstændig afsluttet med det, men vi kan begynde at bruge ham nu, så det er jo bare... Det er jo bare lækker. Den lækker. Lille nyhed at slutte episoden af på, fordi, mine damer og herrer, det var altså det for den her omgang kongerne af Premier League. Og jeg vil sige, højdepunktet for den her gang var jo egentlig bare, at jeg fik sat den op på legendarisk. Burde have gjort det mod Derby County i første kamp også, men efter jeg smadrede dem, tænkte jeg, okay, vi har måske også bare behov for at sætte sværdeskrænet op. Bevares, vi mødte Forest og Luton, men stadigvæk 2 sejre, og vi fik scoret lidt basser, så helt skidt er det ikke. Det er svært at spille på, men jeg kan selvfølgelig også godt se det fra jeres synsvinkel. Det er lidt sjovere at se, når det er lidt mere udfordrende, og jeg ikke bare smadrer min modstander 4-5-0 i hver eneste kamp. Så ja, jeg håber som sagt, at I altid, eller jeg håber, at I som altid det, har nyt episoden her. Hvis I har, smid like på videoen, subscribe, hvis I ikke har gjort det endnu. Og jeg kan sige en tak for jer alle sammen. Peace out.